Velkommen til Golden Gamers. Sidste gang der lovede jeg hvordan I kom ind på den her Footwiz side. I tager og åbner en Google-fan. Eller hvad I nu søger på, så skriver I Footwiz. Det vil sige F-U-T-W-I-Z. Og så tager I den her. Footwiz FIFA 15 Ultimate Team Squad Builder and Database. Så går I herind, og så kan I se forsiden. Så trykker I på Players, Pack Opener, og så kan I så åbne. Hvad fik jeg? Cristiano Ronaldo. Men så trykker I, I kan sige World Cup, så får I nogle World Cup spillere. Shit, han er 50. Han er 50 på video. Var det klart? Nå. Men I kan så også åbne FIFA 10. Ja, der er ikke rigtig nogen, jeg kender. FIFA 11, ligesom der er nogen, jeg kender her også. Juan. Jordi Alba, ham kender jeg. Juan. Jeg kender dem ikke. Altså, FIFA 13. Hugo Lloris. Han kan jeg gøre det her måde. Spurs. Her, der burde jeg kunne kende nogen. Robin Van Persie. Yes, han kender jeg. Se om jeg kender nogen her. Men det var egentlig bare det, jeg ville vise jer. Og så kan I logge ind registrere heroppe. Det vil jeg ikke gøre lige nu, fordi så kan I se det. Og så kan I også, når I har gjort det, så kan I gå ind på Packet Players. Vi klipper lige, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Ja, nu har jeg altså lige logget ind på min bruger. Men hvis vi går herind, skal vi se i 15. Så kan vi for eksempel gå ind på Bayern, fordi det er min yndlingsklub. Så jeg har fået Robin, jeg har fået alt det her, mens jeg har været logget ind selvfølgelig. Og så er der lige en ting, jeg bliver nødt til at vise dig, som jeg faktisk har fået, som er den, jeg er, hvis jeg kan sige det sådan, mest glad for. Jeg har fået Peter Schmeichel. 90 rated goalkeeper, som er en legend. Det er ikke noget, man bare lige får hele tiden. I hvert fald, det er ikke sådan noget, man bare lige får, og så fik jeg en til. Men det er ikke lige det, man får med det samme, så jeg tager lige det. Og jeg ryster sådan lidt. Hvis I kan se, så er min bror Simon 29000. Og hvis I skriver Simon 29000 i kommentaren på den her video, så subscriber vi til jeres kanal. For Danmark. Men vi ses. Hej hej.